Allerførste skoledag på GG er for de fleste en dag, man ikke glemmer. Mange frygter denne dag, men på Greve Gymnasium kan man kun glæde sig. Allerede for første skoledag bliver man rystet godt sammen med både klassekammerater og lærere, som på længere sigt giver rigtig gode og brede vennekredse. Senere hen bliver man på skolens årlige idrætsdag rystet sammen med de resterende klasser på gym, som giver et bedre fællesskab og mere tryghed for de nye første G'ere. På Facebook finder man diverse sider som glemmekasser, klassernes egne grupper, fredagscafé, priceless lærercitater, som er yderst velkendt blandt skolens elever, lærere, tidligere elever osv. Der er også lærere i flyverdragter. Disse grupper blev oprettet for sjov, så eleverne havde lidt at grine af. Disse grupper og især priceless lærercitater har gjort en hel del for fællesskabet på gym. Skolen har 4 overdrevet vilde fester om året. Introfesten, som er tilegnet førstegærende, hvor der før festen bliver afholdt en fælles middag for alle førstegærer, hvor hver klasse skal have et gennemgående tema. Temafesten og julefesten er fællesfester, og til sidst gala, som er tilegnet tredjegærende, hvor tredjegærende ankommer i limousiner, partybusser osv., hvorefter de bliver fotograferet på den røde løber og efterfølgende danser lancier i plenum. Skolen har en musical om året, som finder sted efter jul. Musicalen er skrevet af skolens egne elever. I denne musical ser man mange af eleverne shine igennem med deres talent inden for enten musik eller skuespil. Hvert år afholdes der en forårskoncert. Her spiller skolens talentfulde musikklasser. Derudover er der Melodi Grand Prix, hvor man efter eget valg kan stille op og vise sit talent. Udover skolens planlagte arrangementer, planlægger eleverne selv en hel del. Blandt andet skitur til Val Thorens, fredagscaféer, musikcaféer, den verdenskendte druktur til Prag og meget andet. Skolen byder på en masse hyggelige ekskursioner ud af huset. Det kunne blandt andet være til Statens Museum for Kunst, Den Blå Planet og meget andet. Derudover er der en lækkers uge studietur for andengærende, som byder på en masse kulturel, byture og hygge med lærerne og klassekammeraterne. Her på Greve Gymnasium har vi nogle meget klare studie- og ordensregler. Og jeg kan godt lige sige, hovedreglen det er, at ingen på Greve Gymnasium må udsættes for eller udsætte andre for nedværdigende eller krænkende behandling. Og vi tror på, at det gør, at alle de elever, der går på Greve Gymnasium, forstår, at det her er et sted, hvor vi skal respektere hinanden, og det er et sted, hvor der er nogle regler. Og hvis de regler ikke bliver overholdt, så er der nogle sanktioner. Så er det rektors opgave at tage stilling til, om reglerne er en del af det. Om det, man har gjort, det er så grelt, så man skal have en advarsel, og altså få at vide, at det her, det kan vi ikke acceptere. Eller om man eventuelt skal have en kortvarig bortvisning fra skolen, hvor man tænker sig godt om i forhold til det fællesskab, man er en del af. Eller jeg beslutter, at man skal bortvises fra skolen og gå på en anden skole. Og det er min erfaring, at eleverne er med på, at der er sådan nogle klare regler. Og hvis jeg kigger på de undersøgelser, vi har om studiemiljøet på Greve Gymnasium og stemningen på Greve Gymnasium, så er det mit klare indtryk, at de regler er med til at sikre, at 1000 unge har helt optimale rammer, et helt optimalt læringsmiljø for den meget, meget vigtige del af deres liv, de tilbringer her på skolen. Derfor har vi også i vores vision det klare mål, at et godt sted at lære, det er også et godt sted at være.